Hans Majestæt, Frederik den 3., konge til Danmark og Norge, de venter så god os, hertug ud i Slesvig Holsten, Stormaren og dit masken. Jeg har ikke tid til det her, Sofie. Præstøfæstningen skal gøres færdig inden torsdag. Ja, ja, men ikke af dig. Du lovede at glemme alt om svensker og mor der sammen med mig i aften. Ja, min ven. Men dengang vidste jeg heller ikke, at Carl Gustav ville over grænsen til Holsten. Med. Hej, Lykke. Med. 25.000 mand, yders majestæt. Ja. Og det er kun stødtropperne. Lige så mange som hele vores hær. Altså, situationen er alvorlig, Sofie. Vi har jo kun 10.000 mand i Holsten, og papirerne venter på os, yders majestæt. Vi kan ikke holde stand. Det er derfor, fæstningsarbejdet er så vigtigt. Både i Fredericia og i Præstø. Det er også den vemmelige forræder Corfitz Ulfeldts skyld. Hvorfor er der ikke nogen, der for længe siden har snigmyrdet ham og kvalt hans lede kone? Jesus, Sofie. Jeg undskyld, jeg siger det, Frederik. Ved dragonerne! Ulrik Høbing! Leonor Christine er din søster, men der har altid været noget arabisk over den måde, hun klæder sig på. Jeg forstår ikke, at den svenske konge har ladet dem tage ophold ved hoffet. Jeg vil tro, de 330.000 rigsdalere, som herr Ulfeldt så generøst lånte Carl Gustav, har lidt med det at gøre, højdronningen. Ja. Det er jo modbydeligt. At låne svenskerne penge, som han har stjålet fra os. Hvorfor har du ikke fortalt mig det, Frederik? Jeg vil ikke gøre dig urolig, min ven.